Hej så, og velkommen til. I denne video snakker vi omkring regnereglerne for brøker. Og jeg vil starte med at sige, at hvis du kigger på skærmen her, og det ser en anelse nørdet ud, så er du fuldstændig ret. Det her skal jeg nok forklare, så det kommer til at blive rigtig simpelt. Vi kigger på, hvordan man lægger to brøker sammen, hvordan trækker man to brøker fra hinanden, hvordan ganger man to brøker, og hvordan dividerer man to brøker. Vi starter med at lægge to brøker sammen. Og vi starter med en opgave, der hedder, det kunne være, lad os bare sige 4 halve gange 1 fjerdedel. Og så må man sige, hovsa, hvordan lægger vi de to sammen? Og der er der nemlig en regneregel for det. Og det er den her lidt nørdede, vi har hernede. Hvis du lægger mærke til den måde, det er bygget op på, så kan du se, at de minder meget om hinanden. Og der er det faktisk sådan, at det der menes med sådan en formel her, det er, at A er lige med det herop, B er lige med det herop, C er lige med det herop, og D er lige med det her. Så det man sådan set bare gør, det er, at man skriver den er herover ind, herop. Det vil sige, at du har A, det var 4. D, det var også 4. C, det var der, det vil sige, det er 1. Gange B, det hernede, det er 2. B, det var 2. Gange D, der var 4. Og så er det pludselig ret at regne ud. Ikke ret nemt, men i hvert fald det til at gøre. For så kan vi se, at 4 gange 4, vi starter med at skrive op på den måde her, men vi tager 1 af gangen, det er 16, plus 1 gange 2, det er 2, delt med 8. Det vil sige, det er 18, lad os bare tage næste linje, så vi bedre kan overskue det. Det er 18 delt med 8, og hvad er det? Jamen det er, nu bliver det selvfølgelig svært at regne ud i hovedet, men det giver 16 og 2 i rest. Plus 2 i rest. Og der kan man selvfølgelig godt regne ud det præcise tal ud med den der rest her, hvilket jo i det her tilfælde giver en fjerdedel, så du faktisk i virkeligheden har en fjerdedel. Og det skyldes, at når vi har 2 i rest, og vi har 8 del, så må det jo netop være en fjerdedel, fordi at du kan forkorte brøken fra 2 8 til en fjerdedel. Så det er sådan set, sådan du regner ud, brøker ud med plusstykker. Lad os så prøve at kigge på minusstykkerne. 2 sekunder. Ja, så har vi minusstykkerne her. Og der kan vi se, det er det samme type for regneregel, hvor vi har A, B, C og D. Nu er minus i stedet. Så lad os tage et andet eksempel. Det er, at vi har, lad os bare sige 10 femtedele plus, lad os bare sige 6 tredjedele. Hvad giver det? Og det er plus, det er selvfølgelig minus. Så er det bare ind i den her formel igen, hvor vi har A, det er 10, gange D, der er 3, minus C, der er 6, gange B, der er 5. Der deler vi. Det er hernede, ja. Og der er det B, der er 5, gange D, der er 3. Og igen, det kan vi regne ud. Det giver 10 gange 3, det giver 30, minus 6 gange 5, det er også 30, divideret med 15. Og så kan man sige, hovsa, hvad vil det sige? Fordi 30 minus 30, det giver 0, så du har 0 femtedel. Jamen det betyder, at den her, den giver 0. Det vil sige, at brøken giver 0. Og igen, det er sådan set meget simpelt at regne ud. Det er ikke simpelt, men nu bliver det gjort simpelt. Så kan man sige, hvordan ganger man en brøk? Lad os tage et tilfældigt eksempel. Lad os sige 5 eller 4 sjettedele gange, lad os bare sige 2 fjerdedele. Hvordan regner vi det her ud? Vi skriver bare ind, som der står her. Det gør vi ved at sige A gange C. A er der, C er der, det vil sige 4 gange 2. Og B gange D, det er 6 gange 4. Og det kan vi regne ud, det er 4 gange 2, det er 8, og 4 gange 6, det er 24. Det vil sige, det er 8 24 dele. Det vil sige, at gangen er utrolig simpelt. Det er bare at sige, den her gang den her, og den her gang den her. Det er egentlig ret simpelt. Så er der den sidste her, hvordan dividerer man en brøk? Og igen, det gør vi bare, det er, at i modsætning til før, vi havde gange, hvor det var A gange C heroppe, nu er D'et flyttet op. Det vil sige, at man bytter rundt på dem her. Det vil sige, at
du ganger med den modsatte. Det er den, du siger din lærer sige. Så lad os prøve at tage eksemplet med, lad os bare sige 8 tiendedele divideret med, hvad skal vi kalde det? Lad os bare kalde den 2 fjerdedele. Hvad giver det? Jamen, vi skriver ind igen. A er 8 gange D, der er 4. Hernede, der har vi B, der er 10 gange C, der er 2. Hvad giver det? Jamen 8 gange 4, det er 32, delt med 20. Og det er så svaret på opgaven, når du har den her brøk her. Så det er de regneregler, der var for brøker. Det du skal kigge på, det er bare den her formel her nede og sætte tallene ind. Det kan ikke blive mere simpelt end det. Det er den måde, du ganger brøker ud på.